If you go away on the summer day, then you might as well take the sun away. All the birds that flew in the summer sky, when the night was young and our hearts were high, when the day was young and the night was strong, and the moon stood still for the night bird song. If you go away, if you go away, if you go away. If you stay, I'll make you a day like no day has been. Oh, we'll be again. We sail on the sun, we'll ride in the rain, we'll talk to the trees and worship the wind. Then if you go, I'll understand. Leave me just enough love to hold in my hands. If you go, Mie Moltke og Peter Mygind, If You Go Away. Kom herover. Jeg tror ikke, jeg var den eneste, der blev bare en noget rørt her. Men producerede han undervej? Det var ikke meget. Er det farvel til Egypten, Peter? Egypten er lagt i dvale. Standard danskeren er trådt frem. Hvad siger du, Anne Laksson? Som aftens sidste vals. En god vals er jo for mig noget, der er melankolsk, men måske ikke helt så sørgeligt, som du fik den til at se ud. Du så ud, som om du var meget ked af det. Indtil der lige pludselig kom, og vi kom i midten, så kom du ind til en telespind, og så begyndte jeg lige pludselig at kunne se noget flik af noget, som jeg er sikker på, hvis du får en uge eller to, så kommer der noget, der var en tjek bagefter. For lige pludselig som, der sker noget. Det vil jeg gerne have mere af. Mere ja, af det? Så. Jens Werner, en kort kommentar? Jamen, en meget kort kommentar. En god og en mindre god. Peter Mygind, du laver et ryk ind. Den er sej. Og det var ikke så mange, der fedt. Okay, nummer to. Når det så er sådan, at du laver en fejl nede i hjørnet, det betyder ingenting overhovedet, fordi du kommer ud af det på den bedst mulige måde i takt. Holdningen er i orden, og hvis du har kunnet se din mors øjne, så vil du være glad. Det var ordet for dommerne.